Jeg lukker News Weekend, kom til Blåvand Torv, og det er aften, der stiger vandrene. Men hvis ikke lyden den var der og var i orden, så er der ingen musik. Og nu skal vi snakke med Lars Rasmussen, som står bag faktisk alt lyd herude i Blåvand, når der er koncerter herude. Lars, eller Fido, som de kalder dig. Hvor mange år er du kommet herude? Det er snart 8. Vi nærmer os måske 10 år. Ja. Jeg er ikke sikker, det skal vi spørge Ole og Torben om. Nu nævnte jeg lige her, ja, uden lyd, ingen musik. Hvad er dit job herude? Det er simpelthen at levere hele lydanlægget, der skal bruges til, så folk kan høre det. Ja. Og det har vi prøvet flere gange. Ja. Hvad er det at være lydmand? Hvad er der af krav til sådan noget, når I kommer ud? Jamen det er krav til, at vi skal jo sørge for, at for det første, at vi kan spille langt nok. Og det næste, det er jo, at folk er tilfredse, og det ikke er for højt. I dag der stiller man større krav, end man gjorde hidtil. Altså i starten, jeg kom herud, der havde jeg jo et meget, meget, meget stort Martin-gear med. I dag der har vi jo et meget mindre anlæg med. Man kan faktisk spille dobbelt så mange mennesker op. Sådan som i aften, hvor vi har Bamse, altså Stig og vennerne. Jamen, der kan vi komme op til 3, 4, 5.000 mennesker, der står hernede. Og de skal kunne høre det alle sammen. Så hjælper det ikke noget, at vi kommer med to højtalere, så bliver folk jo, de bliver jo kede af det og sure, og det går jo ud over byen. Og de kommer og siger, hvad er det for noget slast, de laver dernede. Så derfor så kræver det altså, at vi kommer med det sidste nye af det nyeste, så alle de kan høre det klart, rent og tydeligt, uden at de skal sidde med fingrene i ørene. Hvem laver aftaler med jer? Det gør foreningen, der er hernede. Ja. De gør det igennem TT-booking. Og TT-booking, han booker jo alle orkesterne hernede til, og så booker han så mig hernede til os. Tager du så til de bands, der skal spille, som du er booket til, tager du en snak med dem om, hvad de har behov for? Ja, der er alt sådan med alle bands, der kommer det, man kalder en teknisk rider. Og hvis vi ikke har den, så kan vi jo ikke levere det, vi skal levere. Så det, der sker, det er simpelthen, at vi får en teknisk specifikation på, hvad de skal bruge af mikrofoner, stativer, monitor. Monitor, det er jo de højtaler, man ser, der ligger op på scenen. Det er jo et anlæg, der er ud over det, man hører ude foran. Det er sådan, at den enkelte monitor, der ligger ude for hver musiker, han kan jo sige, jeg vil gerne have noget guitar, jeg vil gerne have noget stortromme, jeg vil gerne have noget sang, jeg vil gerne have noget kor. Så bestemmer han selv, hvad han vil høre i den enkelte højtaler, der ligger foran den enkelte musiker. Og det er det, som der kræver, ja, man skal være inde i det her. Det er meget teknisk. Ja. Næste torsdag, der slutter det jo herude, og så er det slut for i år på torvet. Og der har vi i en speciel opgave, det er korrekt? Ja, den er stor. Den er meget stor. Der kommer jo 8 personer på scenen, som skal spille alle 8. Scenen er ikke ret stor. De bliver sat sammen, og nu snakker vi monitor. Der skal de her forlangt, de skal have 10 enheder op og lægge. Det er op 10 monitorer liggende. Og det bliver en udfordring. Men altså, vi må løse det. Og det er jo det, der er vores opgave. Det er det, vi får vores penge for. God aften til dig. Tak skal du have, og lige mod. Flemmings sang. Jeg var kæmpe fan af Flemming og Bamses venner. Bager sang havde jeg aldrig hørt om. Indtil jeg fandt ud af, det er det interne navn i bandet på en sang, som jeg kender udmærket, det tror jeg også, I gør. Nemlig den sang, der hedder Jeg elsker kun dig. Her kommer Bagersangen!